Kære formand for privatskoler. Jeg er konsulent og vil gerne tilbyde min ekspertise inden for det nye lovforslag om egenbetaling til gymnasieuddannelse. Vi ved allerede, at gymnasieelever og deres forældre vil stå meget imod det lovforslag, da det er et forslag på deres økonomi. Så derfor skal vi vise fordelene ved privatskoler. For eksempel, at det er statistisk bevis, at privat gymnasier scorer højere på karakterskalaen end offentlige gymnasier. Forældrene vil selvfølgelig gerne give deres børn det bedste udgangspunkt med hensyn til job og uddannelse. Ved at spille på det argument kan vi få overbevist forældrene om, at privatskolerne giver det bedste udbytte i forhold til, hvor meget de betaler. Når vi først har fået forældrene med på det her lovforslag, kan vi realisere det og få det igennem som lov. Lovforslaget skal så igennem en proces, som hedder lovgivningsprocessen. Lovgivningsprocessen er delt op i 4 faser. Første fase er idéfasen, hvor vi får omgivelserne med, som i vores tilfælde er forældre og børnene. Anden fase er lovforberedelsesfasen, hvor vi sætter os ordentligt ind i lovforslaget, og der bliver stillet nogle krav. Tredje fase er beslutningsfasen, hvor lovforslaget kommer ind til første, anden og tredje behandling, hvor i tredje behandling bliver der stemt om lovforslaget. Fjerde fase er implementeringsfasen, hvor vi skal få lovforslaget ud i samfundet. For vi skal få det her lovforslag ordentligt op på banen, så har magt en vigtig del i denne proces. Vi ved, at direkte magt, det virker ikke. Fordi folk vil alt for let sætte spørgsmålstegn. Så derfor bliver vi nødt til at bruge den indirekte magt, eller den usynlige magt, eller den bevidsthedskontrollerende magt. Så vi kan overbevise forældrene og børnene om, at det er det, de gerne vil, og det er for deres eget bedste. Når lovforslaget er kommet igennem, har vi imidlertid overbevist forældrene om, at private gymnasier er vejen fra. Private gymnasier er lige med bedre karakterer og bedre socialisering imellem børnene, hvilket giver bedre muligheder for job og uddannelse, så forældrene har sikret deres børns fremtid. Så derfor, kære formand, skal du ansætte mig, for jeg har styr på, hvordan vi får støtte om vores lovforslag.